Hej alle sammen og velkommen til den første sæson af Bifrost. Woohoo! Yay! Vi har startet en ny vanilla server her, der hedder Bifrost, og alle de her rare mennesker, I kan se her rundt, de er med. Nogle af dem optager, nogle af dem optager ikke. Det ved vi ikke helt endnu, hvem der kommer til at optage os nu, men det må I følge med på deres kanaler, hvis I vil vide, hvem der optager og så videre. Det er en helt almindelig vanilla server, der er tilføjet nogle få ting. Der er kun en, der skal sove, før at natten bliver skippet. Når man slår dragen ihjel, så vil den altid droppe en Elytra Wing, så man ikke skal ud og lede efter den, men man kan bare slå dragen ihjel, hvis man har lyst til det. Man kan summon dragen igen. Så har vi nogle små ting her i starten, for ligesom at gøre starten lidt mere interessant. Vi har nogle kister herovre med nogle begynder items i. Der er en kiste til hver, man må kun tømme en kiste. Så herover har Søren, far man spiller Minecraft, han har lavet et eller andet hemmeligt. Vi ved ikke helt, hvad det er, men der er en pressure plate derinde. Og når man går ind på den, så skriver den et tal ud for hver af vores navne. Så jeg tror, det er et eller andet, den tæller i verden, men vi ved ikke, hvad det er, den tæller. Det er kun Søren, der ved det. Jeg ved det heller ikke. Og til sidst, så har vi så herover, der har vi nogle forskellige items. Der er nogle sten items, jeg kigger lige, så kan I se. Og der er nogle jern-items, og nogle guld-items, og nogle diamant-items. Og de er meget simpelt enchanted, men det er bare sådan, at vi ligesom har noget lidt startgrej. Det kommer ikke til at ændre noget på sådan lang tid hen over serveren, men det er bare sådan, at vi lige har noget spændende her i starten. Så hvis vi alle sammen starter med at tage en kiste, I kan løbe over og tømme en kiste hver. Bare vælge en, og hvis den er tom, så find en anden en. Så tager jeg bare alt, hvad der er i den. På grund af spawn protection kan vi ikke åbne noget. Jeg kan ikke åbne noget. Ej, okay. Det finder vi ud af bagefter. Der er nemlig spawn protection på her. Desværre. Vi skal slå spawn protection fra, så I kan ikke åbne kister. Jeg kan lige vise, hvad der er i. Der er noget mad, så er der nogle fakler, lidt træ, en spand, en seng og lidt sten. Men jeg deler det ud bagefter, så skal vi have slået fra det der spawn protection. Yeah. Til sidst, så har vi herovre, der er sådan et tilfældighedssystem, hvor jeg har puttet nogle items ind i en dispenser. Kan I en af jer prøve at trykke på en knap? Kan I heller ikke det? Nej, det kan I slet ikke. Okay, så vi kan slet ikke få alle de her ting her. Ej, det var ærgerligt, så skal vi have slået det der spawn protection fra. Nå, det må lige finde ud af, hvad vi gør. Jeg tror lige, vi tager et klip her, og så er vi tilbage lige om lidt. Okay, så er vi kommet tilbage. Midlertidig løsning er, at alle lige bliver en OP på serveren, fordi vi kan ikke... server properties skal ændres, og det har vi ikke rettigheder til lige nu. Det er Psycho, der har det, og han er gået i seng, fordi han er en træt gammel mand. Så nu kan I alle sammen tømme en kiste. Vær venlig. Tøm en kiste, det gør jeg også. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har fat i den her. Det er der ikke, så tager jeg den bare. Ej, jeg har en lyserød seng. Oh, ja. Alle sengene er forskellige. Det, I kan bytte bagefter. Ja. Så jeg har en gul seng. Er nogen, der har en lille seng? Ja, I kan bytte bagefter. Så. Bagefter. Skal du bruge hele streamen eller have videoen på, at vi bytter sengen? Okay. Har alle fået... Jeg får en grå seng. har alle fået en kiste indhold? Ja. Før du får en farve, send møjsen. Vent med byt. Ja, vi vender lige tilbage efter. Godt. Hvis I så går herover, hvis nu siger Mika, du starter med at trykke på knappen. Du fik en sten, så må du åbne stenkisten. Og så må du tage én ting. Okay. Når du har taget en ting, så går du over og stiller dig under regnbuen. Og så tager vi den næste. Det er Dorte. Nu må jeg selv om, hvad for en du vælger. Okay. Diamant. Og det snyder. Så må du tage en ting fra diamantkisten. Jeg kan lige vise dig, hvad der er i diamantkisten. Se, hvad hun vælger. Hun valgte den der. Okay. Og så skal vi have den næste. Mika, du har fået... Ja, Løjse. Du gør bare. Hvad fik du? Et guld. Så må han tage en ting fra guldkisten. Yes. Med så tager vi... Det er diamant, vi har fået. Du fik en sten. Okay, tag en ting. Møjsen. Hvad fik du? Ja, dia. Du fik en dia. Okay. Jeg tror, det er den. Ej, okay. Nu er det mig. Jeg vil nemlig også være med. Jeg fik en jern. Okay, så tager jeg en. Med. Må vi den beholde vores lod? Ja, I må gerne beholde den ting, I får. Er der nogen, der ikke har været det nu? Møjsen er fra Møjsen. Er der nogen, der mangler? Line? Jeg mangler. Line gør. Yks. Ja, Iceberg. Ja, og Mr. Ice. Ja, guld. Du fik guld. Hey, er det min tur? Har alle fået det nu? Ej, Line, det er din tur. Line, så er det dig. Du fik guld. Allan, har du fået noget? Ja, jeg fik en sten. Okay, godt.
Ens to, der har hørt efter, man skulle stille sig under. Ingen, ja, der har ikke nogen, der hører efter. Jeg det er også okay. Jeg har lavet et lille logo her. Jeg har også bygget det her startsted. Bare lige for, der var et eller andet. Jeg synes, at nu skal vi gå ud i hver vores opkald, hvad man skal sige, og optage dem, der skal optage, ellers så kan folk bare løbe rundt og hygge sig. Fordi nu er serveren officielt åben. Jeg fjerner det her, fordi i dem her, der er en masse gode ting, og det skal vi ikke have liggende her. Og vi skal heller ikke have de her blokke til at ligge i gulvet. Så det fjerner jeg lige om lidt. Men tak fordi I alle sammen vil være med, og have en rigtig god sæson. Lige måde. Yes. Lige måde. Okay, nu går vi ud i vores individuelle opkald. Hej hej. Hej hej. Hej. Okay, mine damer og herrer, så er det bare jer. Velkommen til Bifrost. Jeg har glædet mig rigtig meget til at komme i gang med at spille på en server igen. Lad os sige nord, det er den her vej. Jeg har, vi har været tømt en kiste, som I tog. Jeg ved endnu ikke, hvad der er inde bag ved den der dør. Jeg ved, der er en pressure plate derinde, og når man træder på den, så skriver den et tal. Men jeg ved ikke, hvad det betyder. Det skal vi finde ud af efterhånden, som vi kommer ved længere. Og så har jeg tømt de her kister her, så der er ikke noget i dem. Og dem her har jeg tømt og smidt de items, der var i væk, så der er ikke nogen, der har fået mere end andre. Så jeg har kigget lidt på seedet til den her verden her, og jeg tror, jeg har fundet mig et sted, jeg gerne vil være. Og det er langt op nordpå, så jeg tror, jeg vil løbe derop nu her, og så kan vi prøve at se stedet, når vi kommer derop. Det kan også være, at vi undervejs skal finde et sted at sove, det ved jeg ikke helt endnu. Jeg kan lige vise, hvad jeg endte med efter vores lodtrækning her i starten. Jeg tænkte bare, at det kunne være en lidt en sjov måde at, at ligesom starte på, så vi ikke alle sammen bare starter med ingenting. Jeg endte med 1 jern og 4 guld. Fordi jeg trak på et tidspunkt et guldlod. Vi kørte et monster, eller en rundt mere, hvor vi alle sammen trak lod. Og der var ikke flere items tilbage i guldkisten. Der lå bare de her 3 nuggets. Så dem tog jeg. Og så en jernnugget for at trække den her efficiency 1 jernhakke. Så fik jeg, som I så, de her ting her. Så som sagt, så er det ikke noget, der kommer til at ændre, hvordan vi spiller, og hvor svær verden er og sådan noget. Men det var bare for at lave en lidt sjov og anderledes start. Undskyld. Så nu vil jeg prøve at løbe ud. Vi har besluttet for at blive inden for en 1200 border. 1200 blokke her i starten. Så plus minus 1200 i begge retninger x og z. Så hvis I trykker på F3 her, så må jeg ikke gå længere væk end minus 1200 eller plus 1200. Og det samme herovre på den her akse her. Så, og det er langt, altså det er et kæmpestort område, men det er alligevel så lille, at når vi hver især har fået bygget vores baser, så kan vi, og når vi har fået elytrevinger, så kan vi hurtigt flyve rundt til hinanden. Og det er sådan set bare det, der er pointen, det er, at vi ikke kommer til at bo alt for langt væk fra hinanden. Men jeg vil fælde nogle træer, og så vil jeg lave mig nogle trætools og alle de her ting. Hvordan er det i solen? Den er på vej ned. Okay, men nu har vi det her. Forhåbentlig virker det her med, at vi kun skal sove en af os. Det burde være således. Hvorfor kan jeg ikke? Nå, sådan. Måske er der lidt lag her, fordi nu er vi jo 9 spillere, der løber rundt i hver sin, i hver sin retning af City Place. Plant a seed and watch it grow. Nå, vi har også nogle forskellige... vi har også det der med, tror jeg nok, at hvis man slår et monster ihjel, så er der en chance for, at den dropper sit hoved. Det de bruger over på Hermitcraft serveren. Det mener jeg er med også. Jeg er ikke helt sikker. Eller det er i hvert fald planen, det skal med. Men det der, det er vist de her achievements. Husbandry. Jeg ved ikke, hvad det her. Adventure. Jeg ved ikke, hvor de ellers er de her andre achievements. Om der overhovedet er flere. Men jeg synes i hvert fald ikke, jeg kender den der. A City Place. Jeg ved ikke. Det der, det er bare Killer Monster. Jeg har ikke set den anden før. Men det finder vi ud af undervejs. Vi spiller en ren vanilla server med meget få ændringer. Ikke noget, der gør, at I ikke kan lave det samme. Han har sagt, byg de samme ting, hvis vi bygger noget. Vi har bare lavet det, sådan, så det er lidt nemmere. For eksempel, så der kun en, der skal sove over de her ting. Men jeg vil samle nogle ting op, og så kommer jeg tilbage lidt senere, når jeg er kommet op i nærheden af, hvor jeg regner med, at jeg vil gerne starte min base. Min første base i hvert fald. Så vi ses om 2 sekunder. Så er jeg kommet lidt længere her. Jeg har fundet noget her. Vi kiggede på seedet i forvejen. Vi kendte seedet, så vi ved sådan cirka, om det er et godt seed at starte på, eller om vi skal lede efter noget andet. Og det her, det virkede okay, så vi valgte det. Men jeg fandt noget her, og jeg tænkte, jeg ville starte med. Altså, jeg ville vælge min bygning rundt om. Og der skulle være en heksehytte her et eller andet sted. Jeg ved ikke helt, hvor den er. Og jeg tror nok,
at der var en af de andre, der havde fundet den før mig. Det her, det er dagen efter for øvrigt. Fordi jeg havde ikke mere tid i går. Så lad os prøve at se. Der er den, den er derovre. Okay. Jeg har nemlig været oppe og kigge på den i en singleplayer-verden, jeg har lavet med det samme seed her. Bare lige for at se, om den virker okay. Og jeg synes, den virker, som om det er det okay sted at starte. Der er også nogle ting her, vi kan samle nogle af de her op. Jeg mener, vi skal have ryddet det område, som vi gør, når vi gør de her ting. Men derfor kan vi godt lige tage det der sugarcane der. Jeg fandt noget andet sugarcane. Jeg har også samlet et par kaktusser op og lidt sand, fordi jeg løb igennem lidt ørken på vej herop. Så nu må vi lige prøve at se, hvordan det kommer til at se ud. Men lad os lige prøve at se. Vi ser. Mekanikeren, han har nemlig flyttet ind herop, mener jeg. Lad os prøve at se. Her bor Mekka. Ja, okay. Og han har fået et hoved allerede. Og en seng. Okay. Så han har sat lidt op her. Det er sådan set fint nok. Vi snakkede om det. Jeg havde planer om det her område, fordi jeg ved, at der er nogle biomes her rundt omkring, jeg godt kan lide. Og jeg tænkte, så kunne jeg ligesom lade den her i centrum for min base, og så bygge her rundt om. Det havde jeg planer om. Men jeg blev nødt til at gå efter, vi havde lavet introen i går, fordi jeg skulle have min datter i seng, og der kom nogle andre ting i vejen. Og så kom jeg tilbage, og så havde jeg ikke fundet den her ved et helt rent tilfælde. Men jeg tror ikke, han har noget problem med, at jeg overtager den, eller det, hvis vi snakkede om det, det har han ikke. Så jeg vil lige lægge alle mine ting fra mig her, hvad jeg har fundet undervejs. Der var den der. Og så tror jeg, jeg skal begynde at mine lidt, så jeg kan finde nogle materialer her. Jeg skal også have lavet en ovn og alle de her ting, så jeg kan få kogt noget mad. Jeg skal finde ud af at have plantet nogle af de her. Lad os se, jeg skal have plantet dem her, og jeg skal have plantet dem her, bare så vi kan komme i gang med at få noget af det startet. Så jeg vil lige rode lidt med de her ting, og så komme tilbage, når jeg er kommet lidt længere. Der er også en masse squids her. Jeg skulle lige sætte tryk på M for map, men det har vi jo ikke her, så pyt med det. Men jeg er tilbage lige om lidt. Nu vil vi i hvert fald komme frem til, hvor heksehytten ligger. Hvis der er nogle andre af jer, der spiller på det her seed, så kan I se koordinaterne deroppe. Og I kan få seedet her. Vi har vist det før, så det kan I godt få at kigge. Så hvis I har lyst til at spille og bo her, så er informationerne der, så kan I pause videoen. Så jeg er tilbage lige om lidt. Jeg er lige i gang med at lave en lille farm her. Sæt det her sugarcane op. Og bliver ved med at høre en zombie herovre. Jeg ved ikke, om det er en spawner. Vi har skruet op for antallet af spawnere på serveren. Så jeg ved ikke, om det er en spawner. Der var noget jern her. Det er jo glemmerne. Lad os lige tage det. Se, om vi kan finde ud af, hvor han er henne. Han er derovre et eller andet sted, kan jeg høre. Hallo, her zombie. Okay, der lyder, som om der kun er én. Og en creeper, åbenbart. Så, du, så, syv. Gå lige væk, så jeg kan komme ind og snakke med zombie-manden. Tak. Okay, jeg så godt, der var lidt mere jern deroppe, men det må jeg lige gå op. Ah, det der. Det må jeg gå op og hente senere. Nu vil jeg lige se, hvad det herinde var. Det er åbenbart bare lidt hule her. Okay. Og det går til udenfor. Godt nok. Nå, jeg skulle bare lige høre. Jeg tænkte, det kunne være, det var en zombie spawner. Men det ser ikke ud til at være tilfældet. Lad os lige se. Her er udgangen. Lige skal lige markere den. Jeg har ikke ret mange fakler. Men der er. Det ser også ud til at være den. Der er noget jern, og der var noget kul der. Så jeg tager lige de her ting. Og så skal jeg lidt videre udenfor. Så. Jeg har lavet en sti ud til. Til heksehytten her. Jeg kommer lige til at høre, at der rent faktisk er en heks herinde. Og hvis vi slår hende med det samme, så kan hun ikke gøre noget. Så nu prøver hun at drikke sin potion. Det vil sige, at hun når ikke at gøre noget som helst. Hun når ikke at kæmpe mod os på nogen måde. Fordi at hun kæmper kun, hvis hun selv har fuld liv, hvis man kan sige det sådan. Okay, lad os lige prøve at se. Jeg vil lige tjekke den her, om den er. Og nu begynder det at regne. Okay, det var ikke så godt. Nå, jeg går herop, og så trykker jeg på F3, og så holder jeg øje med den her biome her, der står Swampland.
Alle blokkene inden for heksehytten skal være swamplands. Så jeg kigger, jeg står herude på hjørnet og kigger, der står swampland oppe i biome. Hvad var det? Var det light level? Ja, det er bare light level. Okay. Og så går vi hele vejen hen her, og der står swampland. Det hele skal være swampland. Nogle gange så er der en anden biome sådan blandet ind i. Men det hele er swampland her, det vil sige, at det her det er en perfekt heksehytte. Det er jo rigtig fedt. Så kan vi lige lyse den op. Og så på et tidspunkt kan vi gå i gang med at arbejde på den. Det vil jeg ikke gøre nu. Det er sådan lidt mere langsigtet. Men yes. Jeg vil bare fortsætte her. Der er ikke sjovt at optage, når det regner. Så Elve. Jo, lige ned og kigge her. Og se ud til, at der er en spawner derovre, som jeg nu er inden for rækkevidde af, men jeg kan ikke få lov til at slukke. Nej. Sluk. Løb ud igen. Okay, der er også en spawner lige her. Det er så ikke mig, der har fundet den. Det er lige nedenunder, hvor vi har lavet vores lille base der. Så jeg var nede for at se, hvad der var der hernede. Og så fandt jeg en spawner bag ved det her jord herover. Jeg så faktisk ikke, om der var nogle kister derovre. Det kan vi lige prøve at gå og kigge sammen. Kan I ikke lige gå væk? Giv mig noget string, det ville være rart. Fik jeg noget string? Jeg fik en bue. Nej, jeg fik lidt string, okay. Der er en kiste her. Name tag. Vi tager bare det hele. Sådan. Vi har lidt problemer med, at vi kan ikke sove, når det er thunderstorm. Altså når det lyner og tordner. Det gjorde det lige aftenen før, hvis man kan sige det sådan her. Og vi blev nødt til at gøre det der sædvanlige med, at der er en, der skal logge ud. Line, hun kom også på, så Line er, vi sover, og så logger Rasmus ud, og så virkede det. Men vi kan ikke sove, når det er tordenvejr, så det er lidt irriterende. Det skal vi lige have kigget på, fordi det skal vi selvfølgelig kunne. Okay, er der mere hernede? Det ser ud som om, der er en spawner mere her. Hvad er det? Det er også en smadrekoppe spawner. Okay, ind og lys den op. Så ja, som jeg sagde tidligere, så har vi skruet op for antallet af spawner. Og hvis du ved, hvordan man gør det, så kan du se starten på min singleplayer-video. Min singleplayer-verden, der gør jeg det også, ved at vise, hvordan man skruer op for spawner. Der var et notch apple. Fedt. Okay, men jeg vil bare fortsætte med det her. Hej, her Creeper Reno. Okay, så vær sådan. Bare spring i luften og være en sur creep. Okay, det er så op under vandet deroppe, åbenbart. Jeg tager lige alle de her ting her. Jeg har fået lavet lidt armor her. Ikke så meget, der var ikke ret meget jern. Men der er lidt mere her. Så jeg tager den der, fordi det går hurtigere. Og så kommer jeg tilbage lige om lidt. Okay, det var underligt. Der ligger en diamant her nu. Jeg kom lige herned. Vi var deroppe lige før. Og så kom jeg ned. Der var en creeper hernede, som sprang i luften her. Og så løb jeg ind. Der var også en flagermus hernede. Jeg ved ikke, om den lå her, efter creeperen eksploderede, og flagmusen er også væk. Så enten så, jeg ved ikke, jeg tror det er noget med enten en creeper, der springer en flagmus ihjel, eller når du snakker en flagmus, eller jeg ved ikke, hvordan der kan være en diamant, fordi vi er ikke dybt nok. Nej, slet ikke til at være diamant. Så det kan være, det er det, der er hemmeligheden. Det ved jeg faktisk ikke. Måske er det at få creeper til at slå flagmus ihjel, at du så får diamanter. Okay, det var da interessant. Jeg ved ikke, hvor den diamant kom fra. Jeg så det bare lige, og så ville jeg lige vise jer det også. Det er jo meget mystisk. Det må vi prøve at efterforske på et tidspunkt. Okay. Nå, nogle af alle de her ting vil vokse op. Det er jo dejligt. Så kan vi have vores første høst. Og så måske udvide det her lidt. Jeg ved godt, nogen af dem ryger i vandet med det. Det her med den her creeper. Jeg ved ikke, om det var det, der skete, at creeperen sprang i luften og ramte en flagmus, så den droppede en diamant. Jeg ved ikke, om det er det, der skete. Der var et eller andet, der droppede en diamant. Og det er ikke en del af vanilla. I skal ikke tro, at det kan I gå hjem og gøre i jeres eget spil. Eller det er noget, det er Farmand spiller Minecraft, der har lavet det her, der har fikset de her ting, så serveren den gør det her med en, kun en skal sove og de her forskellige ting. Og det må være noget, han har gjort. Men han sagde jo, at der var en hemmelighed.
Og det kan være det i det. Men jeg ved det ikke, vi må efterforske efterhånden. Jeg vil bare lige pointere, at det er ikke en del af Vanilla Minecraft. Det er noget af det, der er blevet lavet hertil. Det vil jeg bare lige pointere. Sådan. Så fik vi lidt af det der. Og så fandt jeg i en af de der kister dernede, der fandt jeg simpelthen sådan nogle pumpkin seeds her. Så det kan være, vi lige kan... Det kan være, vi lige kan plante en af dem. Og så bone meal den, så den vokser hurtigere. Kan du? Nej, det er ikke pump. Det er jo ikke bone meal. Sådan. Er du en stor dreng nu? Nu er du en stor dreng. Ja, du er så flot. Og så kan vi stille en mere der. Har jeg nok til det? Sådan. Det må også være godt nok. Ja, vi kan lige så godt plante dem nu, vi er her. Sådan. Dig der. Og så jeg flytter bare efterhånden. Sådan der. Det kan være, at de lige skal have lidt lys. Sådan. Okay. Men jeg synes også, at vi har fået lavet lidt her. Jeg har fået nogle farme sat i gang. Der er noget sugarcane, noget wheat, cactus, pumpkins. Vi har fundet et par spawner. Vi har fundet den der dims der. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg kan takke ham her, her Mika her. Fordi han er jo... Han er gået i gang herover, og han fandt den først. Men jeg talte med ham om det, at han ville gerne flytte ud. Fordi han fandt med et tilfælde, og jeg havde rent faktisk planer med det her område. Så jeg var sådan lidt blank i går, da jeg fandt ud af, at han havde fundet den før mig. Så var det sådan, nå, så skal jeg finde på noget andet at lave. Men så tænkte jeg, det kan være, at han har lyst til at... Det kan være, at han vil lade mig få den, hvis vi nu snakker om det. Og det kunne det godt. Det var rigtig dejligt. Hvad? Det er ikke seeds. Hvad laver du din hat? Sådan der. Kan vi få... Er der nok til en mad? Ja, sulten. Jeg vil have en råbrød. Var det nok til den første? Ja, yeah, vi kan bage et brød. Og spise det. Yes, godt. Så jeg vil smutte. Jeg har sat et skilt op, at nu bor jeg her. Hvis I har noget feedback eller noget forslag eller sådan noget, så må I endelig skrive det ned i kommentarerne. I kan også bare skrive, hvad I har fået til frokost. Sådan for at vise, at I kiggede igennem til slutningen af videoen. Så det var det for i dag. Mange tak, fordi I kiggede med. Vi ses i næste episode. Pas godt på jer selv. Hej hej.